det det nye pyjama? Hvem har købt pyjama til dig? Har mor købt pyjama til dig, sig? Ja? Bina, har du pyjama? Hvad siger du, du har pyjama? Jeg har købt pyjama. Hvad er det, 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 hvad er sì, fate guardare così, fa un bel sorriso. Sì, fa un sorriso, papà. Fa un sorriso. Yeah. Così mi piace, Bina. Così. Oh, che bella che sono, eh? Oh, che bella.